Hej, mit navn er Erik Kirkegaard, og jeg står her med et udvalg af plast, jeg kan lave om til olie på mit anlæg. Det kan være PE. PE kan være plastikspande, plastikposer, plastikfolie, opbevaringskasser. Det kan være tape, jeg kan lave om fra papindustrien, når de genbruger pap. Det har cirka et olieudbytte på 65%, hvis det er tørt. Jeg kan bruge kabelskrot. Der kan olieudbytte være helt op til 80%. Det kan være ABS-plastik eller elektronikplast, som jeg kalder det. Der er olieudbytte cirka 40%. Det kan være dæk, hvor olieudbytte er cirka 45% og 10% stål, og resten ender som carbon black og gas. Carbon blacken kan laves til briketter, som jeg kan bruge i opvarmningen af processen. Det kan være PP fra vores madopbevaringskasser eller køkkenudstyr mere, og havemøbler. Havemøbler indeholder kalk, og det er ikke noget problem i processen. Det kan også være en boks til vores håndværktøj. Men jeg vil stille en lille opstilling op, hvor jeg viser selve processen, og hvordan at det fungerer. Okay, så er vi klar igen med min lille opstilling her, hvor jeg har P-plast i min lille kolb, og kolonnerør, kølerør, og et reagensglas, hvor jeg har vand i, hvor det vil komme til at boble med olien og gasudviklingen. Så nu starter vi op. Se hvordan det fortætter.